uddannelse går på, at man fræser, så drejer og så programmerer. Det er de 3 ting, man skal blive fokuseret på. Og så går der også meget ud på pasninger, at tingene passer sammen. At programmere for eksempel, det får vi vist først, hvordan vi laver. Og så efter det, når du er færdig med at programmere, tager du ud og ved maskinerne og laver. Vi starter med at møde om morgenen, og så tager vi sådan en samtale, så hvor langt vi er nået til. Og så efter det begynder vi bare med at arbejde, det vi skal lave på uddannelsen eller på computeren. Og så selvfølgelig undervejs så får vi hjælp af lærerne. Fællesskabet, det synes jeg er godt, vi får snakket sammen omkring opgaver og sådan noget, og hjælp. Man kan bare spørge løs. En rigtig god skoledag, det er, at når alle mine klassekammerater er glade, og alt sådan, ikke alt, men mange ting fungerer, det er at programmere, og så jeg kan køre det ud, så ikke lave de der brok-emner og alt det. Men det sker, man kan ikke være fejlfri. Men ja, som sagt, hvis alle er glade, og der er en god stemning, så er min skoledag god. Jeg tog grundforløb 1, for jeg vidste ikke, hvad jeg skulle være. Så startede jeg som VVS. Det var ikke lige noget for mig. Og så tænkte jeg lige industriteknik, og så begyndte jeg med det, og så det mere og mere interessant ud, og så valgte jeg faktisk industriteknik, for jeg var glad for det. Det, der gør spændende, er, at man skal være kreativ om ting. Det er faktisk derfor, synes jeg, det er spændende. Det sjoveste, jeg har prøvet, er fræs, og det er jeg også bedst til. Jeg har tænkt lidt over det, og så har jeg læst lidt videre, hvad jeg kan læse videre til. Så har jeg tænkt at jeg har læst til produktionsteknologi. Jeg drømmer at arbejde videre med fræsning, i hvert fald fast, og så selvfølgelig også lidt dreje.